Er der en hus også? Hvad? Ja. Og en bil? Ja. Hvad for en skal du prøve? Ja. Skal du prøve bilen først? Ja. Hvad er det, en folkevogn? Ja. Lastbil. Lastbil. Er det en lille lastbil? Hvem er det, der kører den? Tyskland. Er det Twisteren, der kører den? Hvilke? Kører den her bil, eller hvad? Hvad? Lastbil. Kør på her. Hvor hurtigt kører du? Ja. Kører du hurtigt? Lastbil. Ja, flot. Shit, far. Skal du prøve rutsjebanen også? Op, Bamse, den er herovre. Den er herovre. Så den er her. Højt op, derop. Kan du prøve rutsjebanen igen? Nej. Lastbil. Barnbil, far. Skal du prøve rutsjebanen igen, Bamse? Barnbil, far. Skal du ikke prøve rutsjebanen? Ja, barnbil. Barnbil. Man kan gå ind i huset jo og prøve rutsjebanen. Lastbil. Hvad? Barnbil. Slog du lige i hovedet, eller hvad? Ja. Du skal passe på hovedet der, for du er alt for stor jo. Kommer om lidt. Det var ved at blive stor dreng jo. Sitter. Sætter du lidt? Kører du den bil, Bamse? Du styrer den ikke jo. Du skal dreje på rattet. Twisteren. Nej. Twisteren. Kom, Bamse. Har det en lille pige slå sig? Ja. Ja, man skal passe på jo. Kigger du? Kom og derover. Barnbil, far. Skal du prøve rutsjebanen igen, Bamse? Barnbil, far. Skal du ikke prøve rutsjebanen? Ja, barnbil. Barnbil. Man kan gå ind i huset jo og prøve rutsjebanen. Lastbil. Hvad? Barnbil. Slog du lige i hovedet, eller hvad? Ja. Du skal passe på hovedet der, for du er alt for stor jo. Kommer om lidt. Det var ved at blive stor dreng jo. Sitter. Sætter du lidt?